Yes, vi er på vej til Næksløg. Det er lækkert. Let the music begin. Husk på, det var engelsk. Let's go. Yes. Så er vi på Næksølø. Det er fedt. Juhu. Vi går videre. Jeg er den første yeah. Vi har lige fået at vide, at vi skal gå rigtig langt på den her Næksølø. Det er vi lidt kede af. Så vi har taget bagtroppen. Yes. Øv, mand. Vi er kommet til Næksølø. Der er masser af lækre, dejlige gamle biler. Jeg har lige fundet mig en, jeg vil ligge på. Solning på Næksølø. Uden de andre. Det er lækkert. Vi har gået sådan en fucking lang tid siden, og nu der er vi fandme trætte. Det er gået 5 minutter. Ja. Puha. Malauke, vi kravlede ind til nogle tyre herinde. Yes. Ja, vi kravlede ind til dem, fordi vi troede, det var køer. Så kommer vi tæt på, så er det fandme tyre, mand. Øv. De er lige derovre, og Lauke han våger så tæt på. Det er ubehageligt. Men vi bliver ved. Nu er vi kommet tæt på. Yes. Woo. Ja, jeg løb lige, da de begyndte at stampe i jorden og sådan noget. Pisse uhyggeligt, men Lauke er stadig dernede. Så er vi lige kommet ud for køerne. Lauke var brave. Jeg var lidt af en tøsdreng, men hold kæft, hvor var de også uhyggelige, mand. Kæmpe mega horn. Oh, vi kommer op på en bak, der er lækker udsigt. Lauke er her, jeg er her. Og ja, nu går vi videre. Masser af fugle! Yeah, der kører! Yeah, cool! Nu går vi væk fra køerne. Yeehaw! Som man siger på cowboy-sprog. Så er vi kommet op på et højt punkt. Der er en skrænt ned. Fandme farligt. Det er dangerous. Nu vil vi prøve at komme op på den der. Yeehaw! Yippie-ki-yay! Vi er bestiget den. Yay! Yeah. What a udsigt. Simpelthen så freaking lækkert. Det var engelsk. Bummelum. Amazing. Det var også engelsk. Bummelum. Yes. Vi er på det højeste punkt. Yes. Yeah. Og hvor langt ned der er. Hold, der er helt magle, mander. Vi har gået noget tid, uden der rigtig har været noget. Men nu har vi fundet en ting. Vi er her ved tingen. Det er sindssygt. Yes. Woohoo! Det er fedt. Nikolaj, stop dig selv. Yeah, vi kom op på toppen. Woohoo! Vi er her med Sara, Ida, og vi er glade. Vi er virkelig lost for resten af gruppen. De ved virkelig ikke. Altså, vi ved ikke, hvor de er. Og det er simpelthen så crazy. Men, og jeg er kun 7% på, så jeg ved ikke, hvor meget jeg når at få filmet endnu. Men, det er lækkert. Hvad har vi? Humøret med os. Okay. Peace, love and hammer. Okay, fedt. Yes. Vi holder pause her. Ida? Ja, skal vi ikke spise mad? Ja. Ej, det var godt. Vi er inde i en skov, det er rigtig lækkert. Og nu kommer vi ud igen. Puha. Nu er vi så lost, at vi kan bare gå ned til havnen og vente på, de kommer. Ja. Yes. Missionen gik galt. Ja. Hulubulu, vi har fundet havn igen. Hulubulu, nu er vi glade. Nu skal vi bade. Yes, så var vi her. Der er tæppe. Vi kan godt lide tæpper. Vi går ud og shopper, fordi, eller sopper. Jeg ved ikke, om det hedder sopper. Yes.
Jeg har slået mig ned på stranden, på strandtæppet. Det er lækkert. Yes. Ja, så er vi i gang. Vi skal hoppe i vandet. Er I klar, drenge? 3, 2, 1. Så er vi færdige med at bade. Det har været lækkert. Det er røde. Det er mig. Du er rødhåret. Det er jeg. Det er lækkert. Så ja, vi tager tilbage til Danmark. Danmark, vi er... Og det var alt fra Nexeløs! Yes!